Hej alle sammen. Nu vil jeg vise jer det fyrværkeri, jeg er ude at købe i dag. Jeg ved ikke, om jeg min sidste video på YouTube. Men det er til pakke det der fyrværkeri. Som hvis I har set det, så kan I se, det hele er her ikke. Det jeg skulle bruge. De havde ikke. Men jeg har fået næsten alle tingene. Men vi starter her. Jeg har fået sådan det her julesortiment her. Med der er cracking balls, de små grounding flower, som du drejer rundt, og så sådan nogle fontæner, en vulkanfontæne, og en snorretråd, så den drejer rundt. Det kan sådan en jordsol, så er der sådan noget cracking, som også så her. Og så er der en jumping jack, så den bliver bang bang. Og så er der sådan en fontæne. Ja, det er sådan nogle der piver og sprøjter der. Og så er der de små grounding flower. Jeg ved ikke, om I kan se det her. Ja, de er altså der. Det er der rigtig mange. Og så er det de store cracking balls, dem er der 5 stykker af. De er gode. Og så er der sådan der drejer rundt, bare de helt normale, så rigtig hurtigt. Og de 6 er der dem. Dem er der 6 af. Og så er der flere af de der fontæner, og så er der ledet lys, de små og de store. Jeg kan sgu ikke huske, at ledet lys gør. Og så er der også 5 skud romerlys her. De er sgu. Ja. Og så har jeg købt sådan en heksehø-sortiment her. Men der er små heksehø, nemme heksehø og store. Der er 45 små, så 5 medium og 4 store. Det er godt sortiment. Det gav jeg 20 kroner for. Og det der sortiment, det gav jeg 100 kroner for. Det er fint. Og så er de her heksehø, de er blevet dyre i år. For til sidste år, der kostede 50 kroner eller noget. Men nu koster 58 kroner. Jeg købte alligevel 2 pakker. Og så er jeg også dem der. Og de er gode. Og så købte jeg også nogle cracking balls her. De cracking balls, som også har gjort så meget. Jeg kan godt lide cracking balls. 24 stykker. Den købte jeg 2 pakker af. Og så vil min lillebror gerne have sådan nogle stjernekaster med farve i. Ja, der er rød, grøn og blå. Ja, det er og så de her, det er thundershots. Dem må du skyde op og siger det bange. Ligesom en bombe, der bare med et skud i. De flyver ikke så højt. Den købte 2 pakker af. Og 5 i hver. Og så købte de her jordsoler, den der bare rundt. Den købte jeg 24 i. De er gode. Og så de her store cracking balls her, 8 stykker. Det gav jeg 13 kroner for. Og jeg siger også, hvad jeg gav for de andre. Så gav jeg 9 kroner for dem her, og 8 kroner for dem. Og så gav jeg... Hvad gav jeg nu? Det var på 20 kroner per pakke. Det er stjernekost, der koster 3 pakker 8. Og en pakke med 24 stykker, de koster 12. Men jeg kan også få nogen for 11, hvor der får 9 kroner. Nej, vi 12 stykker. Og så... Ja. Og så raketterne her. Der har købt sådan en par raketter. Ja, det røg sgu lige ikke. Jeg skal jeg kan lige finde her. Raketter. De er rigtig gode. Det er en det. De koster 4 stykker for 56 kroner. Det er billigt for sådan nogle gode raketter her. De er rigtig store og gode. Og så var der også sådan en par galaktisk raketter, eller hvad det nu hedder. Dem har jeg sikkert, de skulle være rigtig gode. De er coolere raketter, de er 1,5 størrelse. Ja, der gør jeg de her 5 stykker for 48 kroner. Og så var der også de her T-raketter. Sådan nogle bitte små raketter, men de er rigtig gode. Og sådan nogle store raketter der, og dem gav jeg også 48 kroner for. Dem vil jeg anbefale at købe. Og så gør jeg det her Dallas batteri her. Det er rigtig godt det her. Altså de små batterier, men jeg får også de store batterier. Og det bygger jeg også bare sammen med hjem og fix. Måske går jeg i hotel, hvis jeg har flere penge. Men jeg skal i hvert fald også lige hjem og fix. Og jeg vil også teste alt muligt. Jeg synes bare at serien er det bedste. Men jeg går alligevel... Nej, jeg tror ikke, jeg tager krudt. Jeg tager alligevel hjem og fix. Det var det for i dag.
Hej.